Hej og velkommen til den her. What the hell? Oh my god! Video. I dag skal jeg vise nogle søde tricks, jeg kan lave på sådan. Bruh. Sådan en gynge. Bombastic side eye. Men god vinkel for mig. She was a fairy. She was a fairy. Men I skal også se, hvad jeg kan på græsset. Så vi har en stor græsplæne med. What the fuck, vores naboer? Okay. Jeg zoomer lige lidt ud. Bombastic side eye. Vi har mange græsplæner her. Men nu skal I se mig lave ting på græs. Der er set så mange ting, jeg kan. Men jeg kan nogle ting. Og det er gode ting. Det er den første ting. Okay, skriv lige ned i kommentaren, hvis I kan høre den. Og det er den anden ting. Jeg ved egentlig ikke, om det er det hele, jeg kan. Og jeg håber virkelig, I kan se det. Men de larmer sygt meget. Er det bare mig, eller larmer hun? Altså, det er Nadia. Seriøst. Hun larmer af pommeren til lige. Kan I se, hvad for en stor græsplæne de har? Det der, de bor. Så er det her, vi bor. Så ja. Men seriøst. Hun larmer. Okay, jeg vil lige prøve at vende tilbage, når jeg lige har råbt til hende. Og det har råbt, Nadia! Her. Og så sagde jeg, shh, men hun svarede ikke. Men hvis du
skole i morgen. Det er onsdag i dag. Vi har haft en fridag, fordi det både er farsdag, og det er... Jeg skal lige prøve at huske, det er... Jeg prøver at se lidt underligt ud i dag. Den har været inde, det her år har været inde i flytningen. Men altså, Men, og det var perfekt. Men det var alt for den her video i dag. I må få en god dag. Husk at like, husk at like og subscribe og klokken og dislike hvis I vil. Dislike eller like eller subscribe eller klokken hvis I vil og dislike. Vi ses. Ha' en god dag.